Hej, jeg vil rigtig gerne fortælle dig om, hvorfor at mennesker med ADHD, de ofte opleves som sådan nogen, der bare tænder fuldstændig af og kan gå helt amok og stå og råbe og skrige. Der er en meget naturlig forklaring på det. Forklaringen er faktisk, at de er stressede og oplever faktisk i virkeligheden, når de skælder ud og råber og truer verden som farlig. Hvorfor oplever de så verden som farlig? Ja, det er fordi, at de er så meget i stressområdet, og at at stress i virkeligheden er beregnet til at klare farlige situationer. Når man så er vokset op med det, så har man jo også været i omgivelser, der ikke har kunnet forstå, at man var så stresset over de ting, man i virkeligheden var stresset over, fordi det ikke umiddelbart stressede andre. Og derfor fik man ikke som menneske med ADHD lært at gå i tide. Vi skulle i virkeligheden altid være gået der, hvor vi bliver presset. Men fordi man er vokset op i en verden, hvor andre ikke bliver presset over de ting, som kan presse os, så har vi vendet os til at følge og synes, at vi skal kunne alt det, andre kan på samme måde. Derfor er det meget vigtigt, at man, når man har ADHD, får lært at trække selvkontrollen tilbage til sig selv, således at man får gået så snart, at man begynder at mærke, at man ikke kan tænke fuldstændig fornuftigt og klart over tingene. Det skulle gerne betyde, at man fik et langt mere uproblematisk liv, fordi man nu får taget hensyn til sig selv og på passet på sin egen selvkontrol, hvilket også vil give omgivelserne en større tryghed i at kunne kommunikere og samarbejde med en. For at kunne iværksætte det her, er det meget vigtigt, at når man har ADHD, at man bliver meget opmærksom på, når at man begynder at blive presset eller stresset i en situation, trække sig, tænke om, hvordan kunne jeg takle den her situation, så det gjorde mig lettere, eller så det blev lettere for mig. Det er vigtigt, at man også tænker, at man kan bruge omgivelserne til at søge hjælp, således at hvis de mennesker, man er i tæt kontakt med, kan sige til dem, vil du ikke være sød og sige til mig, når du oplever, at jeg faktisk enten ikke virker med min fulde fornuft, eller jeg virker uempatisk, fordi så kan det være tegn på, at jeg er i stressområdet. Når jeg har givet andre lov til at sige det til mig, ja, så har jeg også selv gjort mig klar til, at de siger det. Og så ved jeg, hvordan jeg kan handle på det. Det er den, der har ADHD, der skal sørge for at komme i kontakt med sin selvkontrol. Kunne du lide, hvad du så? Husk at trykke like og del. Følg os på Facebook, bare søg JH Consult og tryk like, så får du også nyheder på din egen side. Husk at fortælle os om dine egne tanker og indtryk med ADHD eller op af ADHD.